Derude, nu ligger de ret rodet igen. Jamen nu er bolden kommet ned på jorden. Hvad er det, de laver, når de roder sådan rundt? Jamen det er, de kamper om placering over bolden. Ja. Det er den hold, der er over bolden. Ja. De vinder selvfølgelig bolden. Okay. De vinder bolden ud til deres side. Ja. Og også derfor, der kommer tit mange ned at ligge, fordi når man står og skubber, der står måske 5-6 mand på hver side og skubber. Ja. Så er der nogen, der falder om. Så, men på et tidspunkt, så er der en hold, der bliver skubbet tilbage. Og den hold, der bliver skubbet tilbage, de taber bolden. Okay. Og de skal bare gå stærkt. Jo. Hvis man står og venter, så står den anden hold der. Hvad sker der nu? Kan du kommentere det? Jamen det er et klynge. Det bliver dømt på en hold, der laver en fejl. Ja. Den vil tage bolden fremad, eller aflevere bolden fremad. Ja. For man jo ikke aflevere bolden fremad. Og så er den hold, der laver fejl, de mister selvfølgelig bolden. Ja. Og der har vi, der er så 8 spillere, ja, der binder sammen. Ja. Og så låser man hoveder, som er modstander. Så går han og låser, når der fletter sammen. Ja. Så den hold, der sætter bolden i, de har altid en vis fordel. Men så der, hvor de store, stærke spillere, det kommer med virkelig fordel. Ja. Så har man bedre chance for at skubbe den anden hold bagud og vinde deres bolde også. Okay. Det er, der er mange kampe, de kan vindes på den stærkeste klynge. Okay. Så nu har CSR, de har vundet bolden igen. Ja. Nu passer de på, så kan du se, der igennem bolden, der er noget, der hedder offside. Det er der, hvor offside'en er. Ja. Der må ikke være nogen Aalborg-spiller foran bolden. Okay. Sammen med CSR. Du må ikke have nogen foran bolden. Nu kommer der en rød kegle ud. Ja, jeg tænker, hvad laver en kegle ude midt på banen? Hvad skal han bruge den til? Jamen, det skal han bruge, så det hedder en tee. Okay, en ligesom i golf. Du lægger bolden på en tee. Ja, lige nøjagtigt. Og nu har Aalborg fået straffe. Okay. Og nu er han inden for sparke... Nu skal jeg lige med det. Han er inden for sparkevid af mål. Så er han på spark til 3 point. Okay. Kom til, hvad sker nu? Hvad får han der? Jeg får en 3 point. Er det et mål? Ja, det er 3 point. Ja. Okay. Aalborgs vinger nummer 14, han har tabt bolden i en takling. Han har tabt den fremad. I første omgang så kan blive dømt fordel til modstanderne, hvis de kan tage bolden og bruge den til deres egen fordel. Hvis de så ikke gør det, så kommer spillet tilbage, og der spillet kan sagtens nå at vandre over en halv bane. Så kan dommeren kalde spillet tilbage, og så bliver dømt klynge, hvor CSR, de sætter bolden ind nu, og det er også til deres fordel. Fordi de ved, når bolden kommer. Nu sagde han, at det er han egentlig skal om at skubbe for Aalborg. Okay. Og få dem skubbet tilbage nu. Så er bolden kommet op ved nummer 8. Det er en basemand i klyngen. Han har selv samlet bolden op. Og rent taktisk, det er ikke det bedste at lave, når de er under pres. De er nede bag ved 2-2 meter linje. Der er det bedste, at klyngen har haft. Det er ham, der sætter bolden i. Se op, drenge. Det bedste, at han klyngehaften. Han tager bolden og sparker den væk. Ja. I stedet for, at det ene samler op, så begynder de at marsle om bolden af. Fordi hvis nu de mister bolden af, så er de under meget pres, og så er vi meget tæt på at score. Okay. Nu har de fået bolden sparket ud. Nu er de lidt længere væk fra scorelinjen. Men til gengæld, så har vi indkastet. Okay. Og så vores nummer 2. Det er, vi har nogle forskellige koder, og vi har 3 forskellige hopper. Nu har vi forskellige koder efter, hvem skal hoppe og tage bolden. Det er ham, der gør det der, ikke? Ja. Så nu kommer bolden ud bredt. Nu kommer bredt ud, hvor den skal løbe. Og så er der lige en fejlaflevering der fra en takling. Og så er CSR for bolden igen. Og for at komme væk fra presset, så er de sparket bolden frem. Så sender de bolden på tværs af banen igen. Også for at komme udenom de andre spillere. Men der er ikke så meget plads at få løbet på.
men i gengæld så har lavet meget velplaceret spark. Jeg hører folk, de klapper nu. Hvorfor klapper de? Det er på grund af den sparkende, de lavede. Nu har nu får CSR indkast, men de er meget tæt på vores linje. Og der er alle chancer for, at vi vinder bolden. Okay. Så er vi meget tæt, været meget tæt på vores score. Goddag, jeg har fået fat i en af spillerne her efter kampen, og I vandt jo. Det gjorde vi. Hvordan er stemningen på holdet? Ah, den er rigtig god, den er rigtig god. CSR, de kommer herover, og de har forstærket til den her sæson, så vi vidste, det ville blive en hård kamp, men synes alle gutterne, de kæmper flot i dag. Så en god sejr, rigtig god sejr. Okay, hvordan vil du sådan vurdere kampen? Ja, men de kommer hårdt fra start, ligesom vi havde forventet, men jeg synes specielt vores forsvar, vi formår at holde dem i forsvaret og få stoppet deres angreb. De kommer igennem det på enkelte gange for at score på gode scoringer, men vi formår at holde humøret højt, ligesom vi har talt om til træning. Og så kommer vi flot tilbage og får vundet til sidst. Rigtig god. Okay, hvad synes du om det afgørende skud her fra jeres side af? Var det et rigtig godt skud? Ja, det var det. Det var vigtigt. Det var vigtigt. Michael, han har sparket for os i mange år, og vi vidste, at når det brænder på til sidst i de her kampe, så er han den rigtige mand til at afgøre det. Okay. Jamen, jeg vil sige god bedring med benet. Og hvad så? Hvad synes du om kampen? Jamen, det var en rigtig god kamp. Det var lidt rodet. Aalborg, de har mange steder, hvor de kan forbedre kampen endnu. Og spille meget bedre. Og det er kun lovende, fordi CSR, det er en stærk hold. Og de har fået mange forstærkninger fra andre hold. Der er blandt nogle landsholdsspillere, der har flyttet til CSR. Ja. Hvad skal de lægge væk på fremover? Vi skal lægge væk på samspil og klyngespil fremover. For det klyngen, de arbejder meget godt sammen i dag. Og de vandt mange bolde. Men efter de vundet bolden, så er der nærmest ingen, der vidste, hvad de skal gøre af den. Så det er noget med opstilling i forhold til kampens udvikling. Hvad synes du om jeres modstanders præstation i dag? Jamen det er også nogle rigtig gode stunder. Og de førte sådan set hele kampen. Og vi har jagtet dem hele vejen igennem til vores fullback, Michael Christensen. Han scorede straffe her til sidst. Vi har jagtet dem hele vejen gennem kampen, og de har også spillet en rigtig god kamp. Okay. Havde vi fortjent at vinde i dag? Det har vi. CSR, de spillede godt, men de ikke haft samme gejst. Aalborg, de set lidt flad ud på nogle tidspunkter. Men så altså, når det gælder, så er de virkelig taget sig sammen, så jagtet om rundt på banen. Jeg siger mange tak. Kan du have en god dag?